det er skønt at have sine børn med og både dele og opleve med dem og gennem dem faktisk. Hvordan synes du, de har klaret strabasserne med børnene? Det har ikke, ikke været strabasser, det har været en stor oplevelse. For dem er det også at lære. De har lært at se, hvordan en fisk udvikler sig fra en lille bitte rundt æg til en god og glad laks. Ja, og det siger børnene selv, synes du? Jeg synes, at de sætter, altså, de sætter ikke direkte ord på det, men jeg synes, at alt det, de siger og agerer på, er jo i sig selv en indikation til os, at de har det rigtig godt, og de ser nye ting, oplever nye steder. Er der noget, der særligt har gjort indtryk? Jeg tror, i går var godt at se, at de gik til fjels sammen med deres far og mor blandt andet, og de var først på toppen. Ja, det var det. Det var kun en, der fik lidt træt ben på vejen. Hvordan var det at se børnene i nationaldragterne første gang? Og faktisk ret rørende. Ja, og de så så smukke så fine ud og flot ud. Og de bærer det med stolthed også, og det var dejligt at se. Ja. De hjælper også hinanden. De større hjælper de mindre, og det går sjovt at se, hvordan der både er fra dreng til dreng, men også på kryds fra ældre søstre til yngre bror osv. På prins Christian, under besøget med, at han måske skulle lære det mere end de andre børn? Altså, i går var han jo med mig. I forgårs. Hvor vi var ude at se nogle af værksætterområderne eksempelvis. Men han er også et lille stykke ældre. Så hans nysgerrighed vokser, altså han udvikler sig, og så er han ved med, og han har stor interesse i at se opfindelser. Og det er også det er jo virkelig, man kan sige, nu er de væk fra skole et par dage i virkeligheden hjemmefra, men de lærer alligevel rigtig meget at være med her, og de ser ting, de hører også. Og ja. Som jeg sagde før, ser de hverandre en fisk, som går fra vugge til grav, ikke? Hvordan synes de, at det er at have den her flotte færøske nationaldragt på? Det er længe siden, jeg har haft den på sidst, men jeg vil sige, nu har jeg været i den hver dag, og det er ligesom som at gå i en almindelig stykke tøj, som vi kender fra normalt. Man skal ikke bruge tid på at tænke, hvad man skal tage på, så det gør det nemt. Og det er naturens materialer, så de holder godt på varmen i det her vejr. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.